lige skulle starte med at præsentere os selv. Jo, mit navn det er Timon Slak. Jeg er 19 år, og så er jeg elev her på højskolen. Okay, skal jeg bare starte? Okay. Hvad er livet egentlig værd? Hvad er vi værd som individer? Hvad er jeg værd? Det spørger jeg tit mig selv om. Når jeg vågner om morgenen, føles min krop tit af et stort ubehag over at skulle stå op til en ny dag. Tit tænker jeg på, hvad der ville ske, hvis jeg aldrig vågnede op. Hvis jeg døde. Vil nogen overhovedet sørge over mig? For der kommer jo aldrig nogen, der giver mig et kram, når jeg er ked af det. Der er aldrig nogen, der opsøger mig og spørger, om jeg vil hænge ud. Ingen viser nogen som helst form for interesse for mig. Og når der ikke er nogen, der gør det, betyder jeg så overhovedet noget for andre mennesker? Jeg føler mig ligegyldig. Giver det overhovedet mening, at jeg stadig lever? Hvad er livet værd, når man har det som mig? Jeg ved det virkelig ikke. Jeg er jo ikke noget værd. På højskolen er vi i gang med vores afsluttende projekt. Og jeg ser det som en mulighed for at få bekræftet, at jeg intet er værd. For hvad nu, hvis jeg opstiller et eksperiment, hvor jeg bilder folk ind, at jeg er død? Hvis jeg fik min lærer til at fortælle det til klassen, og jeg fik min gruppe, Cecilie, Tobias og Kasper, til at filme og dokumentere det hele. Lige meget hvad konsekvensen bliver, er jeg klar til at se i øjnene, at jeg intet er værd. Okay, altså jeg er ikke så meget for det her, men altså, hvad er det præcis, jeg skal sige? Altså, du skal jo bare sige, at Timon er død, og at sådan, folk i løbet af dagen kan få hjælp af en krisepsykolog. Ja, men en krisepsykolog, skal vi stille en til rådighed? Nej, altså, jeg har lavet en aftale med min mor, Lone. Altså, hun er ikke krisepsykolog eller noget, men hun er totalt meget inden for projektet, og vil gerne hjælpe os. Men I kommer jo til sådan at gå med det her kamera op i hovedet på folk og sådan noget. Er det naturligt, at I går og filmer hele tiden? Nej, men alle er i gang med det afsluttende projekt, så vi tænkte bare at bilde folk ind, vi portrætterer hverdagen på højskolen. Okay. Jeg kan forestille mig, at hvis jeg står og siger det til dem alle sammen, så vil de spørge om sådan en dødsårsag og sådan noget. Hvad skal jeg svare der? Kan du ikke bare sige noget med, at jeg ved sgu ikke, at jeg lader mig til at sove og aldrig vågnet op igen? Det er jo ikke så normalt, at man bare sover ind. Nej, okay. Men kan du så ikke bare sige noget med, eller finde på noget, der er bedre? Det vigtigste er bare, at du spiller det godt, så folk virkelig tror på det. Så er du med? Ja, hvis I lover at tage alt ansvar selv. Ja. Det skal vi nok. Ja. Fedt. Ja. Okay, er du klar? Det er bare konsekvenserne. Vi er enige om, jeg går ind og siger det her, og så er jeg ude af den, ikke? Ja, det lover vi. Okay, sikkert. Ja, lad os prøve. Hey. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal sige det her. Jeg har prøvet mange ting som højskolelærer, men den her situation har jeg ikke lige stået i før. Det er sådan, at der er sket noget forfærdeligt. Timon er død. Ja. Jeg kommer lige fra et lærermøde, hvor vi blev enige om, at det er bedst, at I ved det, og er underrettet og sådan noget, men det er klart, at det er jo pishårdt. Men hvordan døde han? Vi ved ikke så meget endnu. Andet end, at han er
ikke var til at vække i morges og sovet ind i løbet af natten. Og det er klart, at jeg kan se på jer også, at I bliver berørte, det er vi også selv. Her bare til i dag har vi hyret en krisepsykolog, der hedder Lone. Hun er mega sød, hvis man har brug for at snakke med nogen. Hun har prøvet sådan nogle, ikke situationer som den her, men alla den her type før. Og ellers, hvis I har nogen derhjemme, I tryg ved at få snakket med, eller kan gå en tur sammen, eller trække jer på værelset eller sådan noget, så er I helt velkommen til det, og bare komme til os i lærergruppen, hvis der skulle være det mindste. Hvad så? Hvad så? Er du okay? Hvad er der sket? Det er Timon. Timon? Ja. Er der sket noget med ham? Han er død. Martin har lige fortalt mig om min klasse. Har du ikke hørt det i din? Nej, vi har ikke hørt noget. Hvad er der sket? Han siger, han så ind. Men han var jo i skole i går. Han var helt normal jo. Ej, var det forfærdeligt. Nå, Timon. Så er det sagt. Hvordan har du det? Jeg har det godt. Jeg er glad, optimistisk. Og så tror jeg egentlig bare, jeg er ret spændt på at høre, hvordan folk de har reageret. Sofie begyndte at græde. Du skulle se, at Thomas han var lige bleg. Og så kan jeg forstå, at flere taget hjem. Og hvad med Lone? Er der nogen, der har været forbi hende? Hun har sendt mig en sms. Clara har været forbi. Har Clara været forbi? Hvorfor har hun dog det? Vi har slet ikke talt sammen. Det ved jeg sgu ikke, Timon. Hej. Skal jeg bare sætte mig? Ja, du kan sætte dig der i sofaen. Hvad hedder du? Clara. Hej Clara. Kan jeg få dig til at sætte dig over i midten af sofaen? Og hvis du vil have, så er der vand og nogle servietter, hvis du har brug for at tørre øjnene. Jeg er glad for, at du er kommet. Hvad er sådan din grund til at komme her? Er der noget, du særligt, du gerne vil tale med mig om? Jeg ved det ikke rigtigt. Det er også helt okay. Du skal også bare tage dig din tid. Altså... Det føles bare så forkert. Det kan jeg godt forstå. Kan du prøve at sætte nogle ord på, hvad det er for dig, der gør, at det føles forkert? Det er bare... Altså mig og Timon har jo aldrig snakket specielt meget eller noget før, men jeg kan bare mærke, at hans død skyld. Det er okay, Clara. Men det føles bare så forkert. Ja. Lige nu fylder det her rigtig meget, men det skal nok blive bedre. Ellers så siger min erfaring mig, at det kan være en rigtig god idé at lave en mindehøjtidelighed. Både for at ære ham og for at få taget god afsked. Jeg er godt nok blevet ked af det bare, men en mindehøjtidelighed. Kæft, hvor er det fedt. Det synes jeg simpelthen ikke, vi kan gøre. Det kan vi da. Vi lovede Martin, at det han ikke måtte stikke af. Altså, det ville det jo være, hvis vi lader dem arrangere en eller anden mindehøjtidelighed, og det kan du vel godt se. Undskyld. Det er bare Mona. Hvad skriver hun? Jeg er med at grine. Du skriver, din idiot, du er sgu da ikke død, er du? Du giver lyd fra dig lige nu, hvis du ikke er død. Nu tror jeg fandme, jeg er død. Vi tager det jo alt for langt nu. Altså hvis din kæreste hjemmefra, altså, som ikke engang går på højskole, tror du er død. Altså så er der et eller andet, der er sluppet ud. Jeg er helt enig. Altså det er gået alt for langt. Ja. Altså det går jo ikke.
Men jeg tager den bare med hende senere. Hun er også godt at blive lagt mig en smule på is. Hun er din kæreste, Timon, så kan du sgu da ikke behandle hende. Hvordan ved du, hvordan jeg kan behandle hvem? Hun tror, du er død. Altså, det kan du da ikke byde hende. Hun skal nok blive god igen. Er det Mona igen? Ja, det er fandme irriterende. Har du lige sat den på lydløs? Ja, det har jeg. Cecilia! Yes. Hvad så, Cecilie? Jeg synes, det er for galt, det her. Altså, jeg kan slet ikke stå inden for det her eksperiment længere. Altså, Clara bliver så ked af det, og min mor foreslår den der mindehøjtidelighed, og så den måde, Timon behandler Mona på. Jeg kan det slet ikke. Det var ikke. også Timons latterlige idé med den der falske krisepsykolog. Jeg kan ikke stå inden for det her eksperiment længere. Altså, jeg er ude. Sorry, Kasper, men jeg er altså også ude. Men vi kan jo ikke bare stoppe eksperimentet, uden at Timon er med på det. Det er jo hans idé. Det er hans projekt. Kasper, jo, det kan vi jo godt. Det kan vi jo godt. Timon har hovedet så langt op i sin egen røv. Hvis vi ikke stopper nu, så må vi indblande Martin eller... Vent. Jeg snakker med Timon, okay? Jeg taler med ham. Fint. Ja. Fint. Din idiot. Du er sgu da ikke død, er du? Du giver lyd fra dig lige nu, hvis du ikke er død. Hej. Kasper. Hvad laver du? Det er ikke noget. Du kommer selv. Hvad så? Ja, jeg har talt med Cecilie og Tobias, og de er ude. De er ude? Ja, og jeg kan heller ikke stå inden for det mere. Altså, jeg synes, det begynder at blive virkelig ubehageligt at være i. Men Kasper, der mangler jo bare én sidste ting. Men hvad er det, der mangler? Hvad er det, du ikke har set? Folk er så kede af det. Folk sørger over dig. Hvad er det, du mangler? Det forstår jeg ikke. Kasper. En kulmination. Altså hvad? Ja, det skal kulminere. Mindehøjtideligheden. Jeg dukker op til min egen mindehøjtidelighed. Kunne det ikke være det sygeste? Altså, du vil dukke op til din egen mindehøjtidelighed, og så råbe surprise. Og hvad så? Så skal folk bare tilgive dig. Det handler jo ikke om tilgivelse, det her. Det handler om at bevise en meget, meget, meget simpel lille pointe. Men hvad hvis du ikke har ret, og alle faktisk holder af dig? Hvordan håndterer du det? Det er mit projekt. Det er min idé. Det er således også mit eksperiment. Så derfor så lader du mig afslutte det her på min måde. Og Kasper? Du er min ven, Kasper. Hvad er det ikke det? Ja, jeg tror, du er min ven. Og ved du hvad venner gør? De støtter hinanden, de hjælper hinanden. Så derfor, Kasper, der hjælper du mig den her sidste gang. Du sørger for, at Cecilie og Tobias de ikke sladrer. Og så dukker jeg op til mindehøjtidelighed. Fint. Men det er fandme det sidste, jeg gør for dig. Det er det absolut sidste. Tak fordi I alle sammen er kommet til den her mindehøjtidelighed. Jeg kunne godt tænke mig lige at sige nogle ord om Timon. Livet er skrøbeligt. Det er vi alle sammen blevet opmærksomme på i dag. På den mest uretfærdige måde. Nemlig ved tabet af vores allesammens Timon. Det er hårdt, og det er svært at være i. Timon er ikke blandt os længere. Det har fremkaldt nogle store følelser og sandheder ind i mig, ind i jer. Noget, der kan være svært at sætte ord på. For døden, den kan virke så perifer. Men når den pludselig kommer tæt på,
bliver vi mindet om, hvad det er, vi har, og hvad det er, som pludselig må forblive minder. Minderne om Timon er det, vi nu står tilbage med. Det må vi holde fast i og holde liv i sammen. Inden vi synger her lige om lidt, så er der mulighed for, at I alle sammen kan skrive noget til Timon. Noget, som I måske ikke fik sagt, eller nogle tanker omkring alt det her. Kasper! Kasper, kom lige! Timon, det er slut nu! Folk sidder dernede og mindes dig, og skriver alt det, jeg aldrig fik sagt til dig, fordi de tror, at du er død. Det er jo ikke længere et eksperiment, det er jo virkelighed. Jeg har sagt det til dig, Kasper. Det er mit eksperiment. Det er min idé. Det her bliver afsluttet på min måde. På din måde? Ja, på min måde. Du leger med folks følelser som en eller anden film, og man bare kan redigere det ud, der går galt. Timon, det kan du ikke her. Det er mærkeligt, ikke? Alle de her mennesker gør så meget for en, fordi de tror, man er død, og når man slet ikke er det. Det er ikke mærkeligt. Det er respekt. De prøver at bearbejde noget, som du har fået dem til at tro er virkelighed. Og så gør du det til en joke. En joke? Ja. Kasper, tror du, det er en joke, det her? Jeg prøver bare at finde ud af, hvem jeg er for dem. Hvad min værdi for andre mennesker er. Og hvad har du så fundet ud af? Ja, det finder jeg da ud af nu. Du er jo syg. Det var jo bare for sjov. Jeg er jo slet ikke død. Det er bare for sjov. Det var bare for sjov. Hvordan kan du gøre det her mod os? Det her var ikke bare for sjovt, det var virkeligt. Hvordan kan du ikke se det? Jeg prøvede jo bare at finde ud af, hvad jeg virkelig betyder for dem. Vi er mennesker til, men alle dem, der var her, de var her på grund af dig. Fordi du betyder noget for dem. Fordi de virkelig holder af dig. Gør de? Ja. Det er sindssygt. Fuck dig.
Kære Timon, du var helt derude, hvor du overvejede at slutte det hele. Og nu har du begået livet. Du opstillede et eksperiment, hvor du fik folk til at tro, at du var død. Du kan ikke bebrejde dig selv for de følelser, du havde. Den meningsløshed, der var inde i dig. Du blev nærmest besat af det. Så manisk og følelseskold, at folk til sidst vendte dig ryggen. Alligevel er jeg glad for, at jeg opstillede eksperimentet, for jeg har fundet ud af, at jeg er langt mere værd, end jeg troede. Det hjalp mig med at sætte det hele ind i et større perspektiv. Det hjalp mig med at forstå, hvorfor jeg havde det, som jeg havde. I skyggen er vi meget mere værd, end vi overhovedet aner.